Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Skal vi lave lidt tricks til seerne, eller hvad? Ja, hvad skal du have? Skal du lige have AC-loopet? Ja, tak. Båndløsen. Det er så lækkert, nu. Så film lige den her. Det kan jeg måske også selv gøre. Prøv det. Så har vi en to vinkler. Ej. Slet. Godt. Og godt, Ellie.